til Fischer med frisparket. Derovre bag i ligger Victor Nilsson, klar til at løbe ind derovre fra Sanka. Jonas Vind, og det er en stor mulighed. Jonas Vind hætter den ind. Rimelig fri, men det er godt sparket af Victor Fischer, og det er utrolig sikkert hættet ind af Jonas Vind. 1-0 til FC København. Glimrende indlæg for Victor Fischer, og Thomas Mikkelsen kan ikke stille noget op. Det er også en underlig opdækning, Lyngby laver der. De er simpelthen i undertal inden for målet. Prøv at se, der er Vilcek, der er Vind, der er Sanka, og så er der faktisk en mere. Van Ankersen. Og så er selvmål. Ja. Ja, Mathias Ebo kommer akavet ind til den her bold, som jo egentlig ikke ligger fantastisk godt, men 2-0 til FC København. Ankersen til indlægget. Ja, Hebo, der er vel forventer, at Frederik Winther får hovedet på bolden, og det gør han så ikke. Og så. Den der, den er rigtig, rigtig god, og Forsgaard scorer til 1-2, og så er der måske lidt tro på det. En dødbold også der. Ja, Lyngby gør det, de stiller to mand ind i en offside-position, men de er ikke involveret. Og så kommer Forsgaard løbende bagfra. Vi timer det godt, Lyngby. Nielsen, Nielsen. Ja. Torp, Emil Nielsen. Det er tilbage til Torp, og det er glimrende lavet, og så er der udlignet. Godt lavet, en lille tunnel først, og så venstrebenet, der lyner. Og så 2-2 herefter, godt og vel 53 minutter. Ja, den bliver for lang, den her. Ja, ja, og så bliver den opfanget her. Faktisk er Torp, der så løber hele vejen med igennem, forbi Rasmus Falk. Og så vifter han ellers Peter Ankersen af. Sikkert en god aflevering over til Ankersen. Ankersen med indlægget. Der kommer Vind op. Og så prøver han. Ja, den bliver rettet af. Bøjlesen, der skyder derude fra og rammer den Vind. Ja, den kommer herind, og der er det Jonas Vind, der i første omgang vinder duellet med Gammelby. Men der er det jo, her er det jo ikke farligt. Altså, skulle det være der? Ja, det kan da godt være. Han sparker. Nej. Gør han ikke. Og inden da, så var det 10 forskellige, der havde scoret på scoret de 11 seneste mål. Den eneste, der har scoret 2 mål, det var Christian Kåre. Det er godt spillet. God mulighed her, og så lægger Kamil Vilcek den her ind. Det er uselvisk af Falk at lægge den her til siden. Og altså en scoring til 4-2. På tværs. Her kommer løbet fra Rasmus Falk. Dejlig timing i det, der Falk har set Vilcek. Det